Jeg hedder Joachim, og jeg står for... Ej, det gør jeg fandme ikke, men jeg er i hvert fald med på den her hands-on-tur. Vi skal høre om erhvervsuddannelsen. Er det ikke fucking spændende? Der er tre meget kompetente, søde mennesker, som ved sygt meget om det her erhvervsuddannelse. Det skal de give en hånd, for de er faktisk med i dag. Der var de! Fedt! Hej! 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 Velkommen til, som man siger. Tak. Vi skal have dræbt nogle myter. Den første myte, der er om erhvervsuddannelsen, det er det der med, det er en taberuddannelse. Det er sådan dem, der ikke rigtig har sådan været rigtig gode i skolen og sådan noget, der vælger sådan en erhvervsuddannelse. Jeg vil nok sige, at den generelle opfattelse vil være, ja, måske sådan folk, der ikke var kloge nok til at tage på gymnasiet. Martin, er det rigtigt? Det tror jeg ikke. Eller det er det ikke. Jeg kunne nok lige så godt gå på gymnasiet, som jeg kan gå på en erhvervsuddannelse. Jamen, vi er sgu ikke nogen tabere. Vi er målrettet, og vi ved, hvad vi vil. Og vi har valgt det, der passer godt til os. Altså. Så vi kan lige konkludere, at taberuddannelsen, det er det ikke? Dansk Industri, det er en organisation, der i Danmark har lavet en undersøgelse, der siger, at der mangler 30.000 faglærte i 2020. Så 30.000 til at bygge Lego. Rasmus? Altså inden for mit fag, Printerfaget. Ikke lige printerfaget, men altså hele industriteknikerfaget er der allerede nu mangel på både lærlinge og faglærte. Så jeg har sådan rimelig godt sikret på arbejde bagefter. Der er masser af jobs til jer, hvis I tager en erhvervsuddannelse. I har Instagram, ikke? Følger I mig? Nej, det var ikke det. Hvad er det? I skal tage et fedt billede, og så skal I lægge det op, og så skal I hashtagge, det ved alle hvad er, fordi ellers er Jimmy Fallon og Justin Timberlake. Hvad hedder det? Så skal I hashtagge, og så skal I skrive hands on tour. Og ved du hvad man kan vinde? Det er ikke biografbilletter, man kan vinde en iPhone 5S. Er det ikke svedigt? Og det er ikke et fedt billede, du er ved at tage nu. Det ved jeg. Det er mig nedefra. Det er dobbelthage. Det er ikke så godt. Hvad hedder det? Men jeg vil bare sige tusind tak til jer, og tusind tak fordi I kom, og så giv lige selv en hånd.